Faixa 5, og vem tá dando a vídeo? Et af ens videoer på den slags udhyggevideo, fordi der er sne. Nå, det har der været et eller stykke tid snart. Der har været virkelig meget sne her i januar. Det var selvfølgelig også i december. Undtagen lige der, hvor det var juleaften, selvfølgelig. Men også, der har været også meget sne. Og selvom jeg synes, sne er hyggeligt, og jeg elsker, når der er sne, så er jeg ved at være træt af, at vi har sne nu. Fordi det er koldt, og ja, det er både galt udenfor, og ja, jeg vil bare snart gerne have husgrader og forår, og lidt mere varme end det her minusgrader og koldt og sådan noget. Jeg fryser sindssygt meget, når jeg skal udenfor en mønsten. Det er ret irriterende. Men jeg har ikke fået vist jer sneen i vores have nu, ikke andet end da vi var snemand der i december. Men jeg har ikke fået vist jer hele vores have, hvis der, når der er sne endnu i år. Og det vil jeg gerne gøre, inden sådan sneen forsvinder, fordi jeg tænker på, hver gang der er sne, at jeg skulle lave en video af det. Og så vil jeg ikke gå, og så tænker jeg, at jeg håber, at jeg når det, inden sneen forsvinder. Det kunne være meget hyggeligt at vise jer, fordi det er ret flot, når der er sne i vores have og sne udenfor. Så ja, det bliver en udvideo, så jeg tænker bare, at jeg er smut udenfor med det samme. Så jeg er udenfor, og ja, som I kan se, er der sne, og det er ret koldt. Men jeg er stærkt. Ja, der er ret meget sne. Igen. Der var sne sådan, ja, for tredje gang her i januar. Ah, måske et mindre. Hvor der var sne sådan cirka en uge. Ret sindssygt faktisk. Jeg har nærmest fået mest sne i år. Selvfølgelig ikke, jeg startede på året, men I ved, hvad jeg mener. Selvfølgelig også i december. Jeg håber snart på, at det kan blive forår, selvom der selvfølgelig er ja, halvanden måned til, at det kommer i forårsmåneden. Nå, men ikke mere at snakke om det. Men der er rigtig meget sne. Og det her sne kom. Okay, der har været lidt sne i sidste uge. Så forsvandt det lidt. Og så der kom sne igen her onsdag. Så der så blev jækkende. Man troede lige, det forsvandt der sidste uge, og så kom det igen. Det er rent for, når det er her. Men når der er så meget sne, og det kommer hele tiden, så vi er blevet træt af det. Også fordi man er træt af kunden. Nu har I haft, så jeg synes, at vi er virkelig kun her i en virkelig kun venter. Men min håndbånd, mån, trommelins ting, jeg har stadigvæk, den er, ja, den er mere mis farve. Og der er en masse græs rundt om. Den skal måske rykkes, så man kan så græs der. Men den har jeg stadigvæk. Selvom jeg ikke bruger den meget. Men måske skal jeg bruge den til sommer. Måske træne op til Jøkop. Nej, kan jeg også, måske også træne op til Jangeskov her i marts. Hvis det når på godt vejr i marts. Så skal vi også til stævne. Kigger jeg det. Ellers. Så er der ikke nogen bade på træerne. Så finder jeg det ender der. Jeg venter. Fuglehuse hænger endnu. Selvfølgelig. Det tager vi ikke ned. Og vi ved heller stadigvæk, at der ikke er fuglen derinde. Det tror vi ikke, der er. Vi bør bare hænge med, fordi ja, det er pænt. Sådan er mere misfarve. Fordi en gang har den her været helt rød, og nu er den sådan, hvad kalder man den farve? Bedo farve i stedet for. Ja. Og så heroppe, der har vi stadigvæk vores badebassin, og det er op. Det gad vi ikke pinde ned, det var for besværligt at pinde op og ned. Men det burde også sidde fast, hvor der er sne i, der sådan også easy. Så jeg ikke at undersøge. Men så der er også kaninbord stadigvæk, som måske snart burde skifte ud, eller helt smidt ud måske. Fordi det er virkelig sit og i stykker, og Maria, hun stakker i virkelig mange gange i sommer. Så vi tør snart ikke at sådan have det stående, uden vi skal fikse det hele tiden. Så er det lidt nederen. Så hun skinner. Sådan. Der er også sne på trampolinen, så er trampolinen, i hvert fald den ene side af trampolinen, at gå i stykker. Og nettet, for at se. Enten skal vi pinde nettet hele dag, så bare hoppe uden net. Det tør min mor bare ikke rigtigt, jeg også gør. Eller så skal vi fikse nettet. Eller også købe helt nyt net, men det ved jeg bare ikke, om min mor gider at købe nyt net. Og så er der vores terrasse. For der er lidt jyskæder endnu. Der er kommet, eller der er bøven lidt jyskæder op endnu. I de vigtigste jyskæder, eller ikke de vigtigste, men dem. De mest standard, hedder det, dem der ikke er junagtige. Det var det, jeg vil sige. Der er på Trondhjælsen endnu. Eller jyskæde, og på den runde busk, og der er en gule busk, og fugleburt,
og på to træer der, og så op ad væggen. Og så er der istapperne, som faktisk er gået i stykker. Der er kun to af dem, der binker faktisk. Jeg tager nok, for vi havde endda købt nye i december, så de er gået i stykker allerede. Og så er der hjernerne herover. Så jeg er stadig gisket op, fordi det synes vi er hyggeligt om morgenen, fordi det er meget mørkt. Og så har vi vores fine udsigt her over marken. Ved I hvad faktisk? Nu ved jeg ikke, om I kan se det fra solen. Men jegpassen, jeg kan ikke se det fra solen desværre. Men jegpassen er helt væk heroppe på toppen af vejen. Ja. Der var engang jegpassen og pinde helt ned, fordi der er flyttet nogle nye ind derovre, tror jeg. Og de har planer om at rydde hele vores mark her, eller ikke vores mark, men marken her. Og så jegpassen, og så så græs i stedet for. Så det bor sådan en græsplæne i stedet for. Jeg ved ikke, om de vil bygge noget der, så... Og så vil de også finde de træer der, og de vil finde træerne nedad her. Så det bor meget mere åbent. De har også planer om at fjerne den der bygning, og hvis også den der bygning. Så det bor helt mærkeligt, når de bor færdige med det. Fordi så bliver der meget mere åben, og vi får mere udsyn op til vejen. Og så er der også den her grimme mark væk. Og træerne er det, som der er i vejen for taxaer og biler og sådan noget, når man kører herned. Ja, det bliver meget spændende. Jeg kan måske vise jer det sådan løbende, hvis jeg må, altså. Hvor jagt det er noget. Lige nu er det kun noget at tage jagtpladsen væk. Jeg ved ikke, om jeg kan zoome ind på det nu. Det vil jeg godt fornemme det i et. Der er i hvert fald en anden, der væk derop. Men det var også en meget gammel jagtplads, og en var sit derop, så det var han ikke brugt med. Men så kan jeg også se sneen i vores plantage. Ja, det er stadig ikke vores, men plantagen hernede ved siden af os. Jeg kommer bare til at sige vores, fordi det er ved siden af os, men det er jo egentlig ikke os, der ejer den. Så det er ikke vores. Og jeg begynder snart at fryse min hånd. Men det er koldt. Jeg skulle have taget handsker på. Men ja, der er sne er smukt og hyggeligt. Men ikke når det er her i 4 uger i træk. Eller næsten en måned. Okay, nu har det ikke været her en måned. Det har været væk nogle dage, og så kom det igen. Men alligevel, det er ved at være for mig, at nu synes man snart, at man er for kold og kan vente. Og det synes jeg nu. Det er irriterende at have minusgrad en tid. Men ja, der har vi også fået vores vinter skind frem. Kan man godt kende, det er jo ikke noget skind, men pandepæder op. Det har sidder fast noget i mig. Den er kommet op og hænge. Luner på den er kommet ned fra Jens i stuen. Ja, det har jeg vel sagt. Og Maria. Hun har det også stadigvæk fint. Hun er også stadigvæk inde på. Hun gider sig nok til at komme ud. Jeg ved ikke, hvornår hun kommer ud. Og først. Slutningen af foråret. Ser vi til forårsag med det her kunne. Ikke også? Det var jængen. Inden jængen hedder det. Og hun har været inden siden. Hvornår kom hun ind? September? Hvor var det november? Eller oktober? September og oktober kom hun til. Jeg var allerede ved at være kold. Det regnede hele tiden. Så nu har hun været inde for siden. Hun kan altså meget bedre i at være udenfor, så bedre nok til at komme udenfor, ikke også? Ja. Ellers så ved jeg ikke, om der var mere, jeg kan snakke om, end at vise jer her udenfor. Det er ikke som lige så meget, men jeg lige kan vise, som når der er det forår, og der er ting spiger. Men ja, jeg er meget spændt på det her, der kommer til at ske. Nu ved jeg ikke, hvor lang tid det kommer til at ske, end at gå, før der sker mere, end at være, før man kan se forskellen andet end jegpassen. Jeg ved ikke, hvor meget jeg lige kommer til at vise jer det. Fordi jeg ved ikke, hvor meget jeg må vise, når det egentlig ikke er sådan os, der ejer det. Men vi er jo jævendt. En del af det, fordi vi bor lige over for marken, og det er vores udsigt. Ja, men det må vi lige se på, når der kommer til at være mere. Sket mere. Men jeg tænker, jeg smutter indenfor nu, og jeg har en outro. Det var så sneen i vores have. Det var, at det ser ud i vores have, når vi har sne. Jeg ved godt, du var måske ikke kort, men det var ikke, jeg følte ikke, det var så meget, at jeg kunne, sådan, kunne snakke om eller så vise jer, fordi det var bare sne. Og der er ikke så mange sådan, spændende ting i vores haver. For det meste. Ikke når der ikke er sådan en bad, når sådan ting på træerne. Og der er vores have en er bare sig selv. Så. Men jeg håber, I synes, det var hyggeligt at give vand. Fordi så fik jeg optaget sneen, nu hvor det er her. Og så håber vi snart, at det forsvinder, og der kommer buskrædder,
og vi snart kan få dit forårsvejr, selvom der er over en måned til, der er forår. Det var dagens video. Håber på, at I synes, den var god. Hvis I kunne give den, og jeg gerne vil se flere udendørs videoer, det skal nok komme. Jeg vil bare gerne lige have det både varmere først, fordi det er ikke så sjovt at filme udenfor. Jeg fryser ikke mig med hænder, jeg kan også se en skib i hende gråde. Men det er virkelig koldt, og man gider ikke rigtig at optage udenfor, når det er koldt. Men jeg gjorde jo, når det begynder at blive varmere, så skal jeg nok lave flere udevideoer. Jeg synes også, at det er hyggeligt at optage udevideoer, når det er altså ikke er hundekoldt. Men hvis du kunne give videoen, og vil se mere af det her, som sagt, så må I gerne smide den et like. Det vil støtte mig, og det vil gøre mig rigtig glad, og det vil gøre sådan, når det beviser, at I ikke kan give hver jævre, og jeg skal fortsætte med det. Og når jeg vil sige, at er nye, og ikke har abonneret til min kanal endnu, og det er meget en god idé at abonnere og abonnere til min kanal, støt mig og gør mig rigtig glad, og det gør sådan, at nemmere kan finde videoer og se som en af første. Det vil gå op i det. Og det er gratis at abonnere, hvis man er helt ny, og hvis man ikke har abonneret endnu, altså. Og så kan man altid fortryde, hvis en video ikke var, som man håbede eller tænkte eller... Yes. Så videre. Og så håber på, at I får en virkelig god weekend, og I har haft en god dag. Se, hvem der er vågen, der lige kommer op på styr. Jeg ved ikke, om man kan se. Hej med dig. Jeg hører, du må snakke, og så vågner du. Nå, end at snakke videre. Men jeg håber for en god weekend, og I har haft en god dag, og I får også en god dag, og I har haft en god uge. Ellers så håber jeg på, at I passer på hinanden i sommeren, skorpen og snakpen. Og jeg håber på, at ja, I kan give mine videoer, og I vil fortsætte med at følge med og støtte mig. Og til jer, der støtter min kanal i forvejen, og skorer på hver eneste video, og jeg ikke hver eneste video osv. Og ser videoen sammen komme op. Tusind tak til jer, der gør det. Det betyder rigtig meget for mig, og det betyder rigtig meget for mig, at I gider. Og se med og følge med og... Ja, at I nyder at se hver eneste video, fordi jeg nyder at optage dem, og redigere dem, og dele dem med jer, og så se jeres reaktion, fordi det elsker jeg. Det er derfor, jeg fortsætter med YouTube, selvom jeg ikke kan tjene penge på det, på grund af dum YouTube ikke kan tænke mig det, på grund af, ja. Eller jo, kan jeg garantere godt få det til at virke, når I ser nu, så I finder en rigtig løsning. Fordi jeg kan ikke finde en rigtig løsning. Der er nogle ting, man lige skal så til, og sådan noget, for at få det til at virke igen. Ja, jeg har givet op på det. Men jeg tænker ikke på penge, og jeg tænker ikke på visninger eller så videre. Jeg nyder bare at lave min YouTube, fordi det er min hobby, min fritid. Ja, det gør mig bare glad at sidde og optage og snakke, selvom det er bare foran min telefon. Så nyder jeg at sidde og snakke, for jeg føler, at jeg sidder og snakker noget, og jeg nyder at dele for mit liv, min hverdag. Alt. Og selvom det for det meste er gode ting, jeg vil dele, og dine er ikke de negative ting. Fordi det vil jeg have for mig selv. Og det skal Anne ikke vide. Men ikke mere snak. Vi ses på mandag. Ha' det god weekend. Hej hej. Vi ses. God dag. Hej hej.